Hej, what's up homies, og ja, vi er tilbage igen. Efter en meget lang pause. Meget lang. Som er For 2 minutter. Nej, ikke 1 engang. sekund. Nej. Men ikke særlig meget i hvert fald. Jeg skal lige have mit armor på. Armor. Ja. Jeg morder dig! Sætter du lige sengen, så vi kan sove? Jamen, bliver vi ikke voldtaget? Nej, ikke når vi har sat 2 på. Så kan vi... Jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke komme op. Altså, Vi har overhovedet ikke nok til den. har vi ikke? Og Vi bor også lige ved sådan. Vi skal bor i en skov. Vi skal have mere i morgen, altså i Minecraft. I Minecraft. Nu kan vi så... Minekraft. Jeg så ikke. Okay, så. Se hvad der nu sker, mand. Back to him. Okay. Hvad? Jeg ser for meget Star Wars. Nice. Jeg har set mig se Star Wars. Jeg skal bare se en. Han er så tudebange for det. Nej, hvis jeg ser en, så begynder jeg at se alle. Jeg har alle film. Den skal være 4 høj. Hvad fanden er det, du må være med? Jeg er en idiot. Nej. Sådan en stor idiot. Hey, prøv lige, kom lige her. Kom lige her. Kom lige her. Lad nu være, mand. Kom lige her. What the? Hvad er det, du holder inde? Hvad i alverden? Hvad der sker? Hørte dig lige. Hvad? Nu er jeg til at trykke. Hvorfor gider den ikke? Det gider heller ikke hun. Så skal den dit. Prøv nu. Ja. Det er fordi jeg er caps lock. Tag det der træ. Det gider jeg ikke have. Nu giver jeg det til dig. Når du kommer ned. Kom nu, hop. Hop, hop. Hop, hop. Kom nu. Den ligger lige dernede. Ja, så faldt du lige ned i det. Hvad siger man så? Ikke tak. Vi skal lige have. Vi skal også lige have lavet en dør. Vi kan det. Ja, det tror jeg. Ja. Den skramler sikkert med et eller andet. Jeg vil se nederkop. Kan du? Nej, du må ikke lave den der dør. Jeg ved, hvordan vi skal lave det hele. Du må ikke bygge en skid. En midlertidig dør. Stop nu, stop. Jeg skal lige over. Vi går ind i lægen. Det er ikke min skyld. Jo. Ja, han er et tudvis. Nej, ja. Så græder du så og sådan noget. De er sej. Men er ikke sej, fordi man græder. Jo, det er jeg. Læg helst en kommentar. Er man sej, når man græder? Skriv. Det er bare for sjov. Yes, nu skal jeg have alle bagte kartofler. Jeg fik bare alt XP. Muahaha.
Muahaha. Ja, jeg kan lige så godt lide det, så kan jeg bare bande serveren. Bande server, det kan du. Det kan jeg! Det tager alt det, jeg laver. Men du spiser ikke nogen kartoflerne. Jeg bestemmer, hvad for nogen du skal have. Jeg skal have 7. Du skal have 8. Du skal have 5, og jeg skal have resten. Hold nu op, mand. Ja, Det er lige delt op. Nej. Vi havde 15. Kommer du ikke med Fragger? Nej. Det gør jeg ikke. Så laver jeg det bare. Ja, lav en selv. Hej, Edderkop. Mortensen. Nej, for ja. Røvhul. Kom med røvhul. Nej. Hvordan så har jeg lavet en trappe op til loftet? Vi skal da have et loft, skal vi ikke? Jo, det må du gerne lave. Men det skal være sådan med sådan nogle der, sådan nogle der, ud af sten, bare. Ja, det var det. Og så ved du godt, hvordan man laver det til. Edderkop. Ja. Og han prøver at dræbe sengen, som jeg ikke er så glad for. På min server. Som ikke er din. Ikke en server. Nej, men det er et world. Take it. Det er så ikke sejt, fordi du siger take it. Nej, det er det ikke. What? Ja. Au! Au! Du har bare ikke slettet døren, du har ikke. Det er fordi, jeg skal til at bygge. Okay. Jeg kan ikke holde mig mere. Nå, men hvad det vi har optaget i 7 minutter. Og det er meget. Skal jeg fælde det træ, der er lidt der? Nej. Jo, vi skal. Skal ikke have fældet nogen træ. Det er ikke lov til. På min vagt. Det lyder scary. Nej, det lyder ikke. Altså, jeg hakker det. Jeg er ligeglad. Altså, hvad for et træ? Kæmpe træ. Nej, jeg er en hus. Nå, det er et træ. Ja, det må du gerne. Jeg råder jer til at være med at spille Garry's Mod. Det er sådan et spil, hvor man kan lave alle mulige ting. Hvor man kan for eksempel lave en jet flyver og sådan noget. Lad være. Hvorfor? Det er noget ord. Jeg var lige ved at falde ud. Og ja, han er i gang med at bygge en terrasse. Er du ikke? Jo. Ja. Han er meget stille. Au! How the shit my pants. How the shit my pants. How the shit in my pants. Stop! Og det der pigsnak. Pigsnak. Stop med det der pigsnak. Det giver mor altså ikke høre på. Det kan give mor ikke høre på. Mor er ikke hjemme. Altså. Mor, skal vi sige sammen? Elsker. Jeg elsker ikke nogen. Lad være med at fortælle YouTube det. Du er sådan set ikke YouTube.